Jesus. Ved han, der kadaveret, eller hvad? Fucking gud, mand. Hatman. Hatman, der, og dig der. Hold sluk nu. Har du det, Det er jo kraftigt mig tilbage af samme herkomst, du. Har du det? Det ser fandme godt ud, det der, det gør. Det ser sygt godt ud. Sluk det! Simon siger sluk det. Den mand siger, det gør der lige. Helmut siger sluk det. Helmut siger slut. Jeg er ikke sjov. Nu er jeg halvstiv, ikke? Og nu har jeg ret forkerte tanker. Tak fordi du sagde os. Vi skulle følge et havdængebud her bare tilbage, så skal vi jo bakke det ret af det. Det er første gang, jeg knækker i. Du må ikke mobbe din kusine. Nå, vi nu tager det. Men kom til Kolding den 2. februar og drikke mig stiv i anledning. Er din runde fødselsdag opført pænt knust. Så den ser lige pænt passende nok. Så. Den er god.